Vi står her foran en fin sort Fortuneo, som vi har bygget om til en kunde. Det er en dieseludgave, og grunden til det er, at så har den flere valgmuligheder i forhold til noget ekstra udstyr. Der er en del forskellige indretninger i den bil her, som jeg meget gerne vil vise frem og fortælle, hvorfor der netop er valgt det her til den specifikke kunde. Grunden til det underliggende lift, vi har valgt på den bil her, er, at der skal være bagsæder og et bagagerum for sig, så der er en kranløsning grundet borgers hjælpemidler. Det næste, vi har monteret i bilen her, det er en såkaldt personløfter. Kunden, der skal have bilen her, kan ikke selv få flyttet over fra kørestol over til sædet i armene. Så har vi sådan en personløfter her, hvor der er indsyet et sejl i kundens pude til selve kørestolen. Så kan man hægte det på siderne her, så kan man løfte op. Og kunden kan ved hjælp af egen kraft få flyttet sig over på sædet her og sænke sig ned. Og så er vedkommende kørende. Grunden til, at der er valgt glastag i den her bil, er netop også for, at der er en større løftehøjde. Det giver 7 cm mere over hovedet, ved at der er et glastag i bilen. Jeg bruger ikke det her. Jeg forflytter bare over ved hjælp af armene. Så gør vi så. Når vi kommer frem på 6-vejskonsollen her, så har vi monteret en håndbetjent speed og bremse. Sådan så, at når man ikke kan bruge fødderne, så bremser man her, giver gas herude i enden. Ydermere er der et kontaktpanel, så når venstre hånd er låst på rattet, så kan man fortsat bruge blinklys ved at trykke på kontakterne, og ligeledes horn og langt lys, vinduesvisker osv. Så det er nemt. Herom ved bagagerumsåbningen, der har vi en kran til at hjælpe kundens elkøretøj ind i bilen. Den kan tage op til 200 kg og betjenes via en fjernbetjening her. Vi kører den ud en gang og sænker den ned. Så vil der på kundens elkøretøj blive monteret et beslag, der egentlig passer til de her sikkerhedsseler, så det er meget nemt og brugervenligt. Det bliver egentlig bare klikket på i den ene side og i den anden side her. Og så er den egentlig bare lige til at løfte op fra gulvet og ind i bilen. Og så er kunden egentlig klar til at komme ud og køre.